I dag, der bliver det et lidt særligt afsnit af På tur med Klan. Det bliver lidt kortere, men mon ikke der er en lille historie, der gemmer sig. Hvad vil det sige at være en sejler? Handler det om de dage på vandet, hvor sejlene bare er trimmet helt perfekt? Handler det om at sejle til en øde ø? Handler det om havnebesøg? Eller handler det om at være sammen som familie? For os, der handler det om det hele. Det her er På tur med Klan, og dette er vores eventyr. Det er weekend, og i gamle dage, der vil man holde fri, for det er stor bededag. Men sådan er det jo ikke mere. Vi skal på tur med sejlklubben. Sascha og jeg udgør turudvalget i vores sejlklub. Og så arrangerer vi nogle ture, fordi vi kan jo godt lide at sejle tur. Og så kan vi godt lide det her sammenhold, det giver i klubben. Og den her weekend, der går den til Flakfortet, hvor vi skal spille minigolf med sejlklubben. Så det glæder vi os ret meget til. Vi havde jo planlagt den her tur i god tid i forvejen, og derfor er vi egentlig ikke fuldstændig styr på kalenderen. Så det vi havde sat sig på, det var, at når der var fri fra arbejde, jamen, så tog vi afsted, og så sejlede vi til Flakfortet, så overnattede vi der, og så i morgen, der spiller vi minigolf. Men planerne, de blev ændret nogle gange. Det vi ikke lige havde kigge på, og det er 100% vores egen skyld, det er, at i dag, der er det Klaas' sidste skoledag. Og det skal han jo selvfølgelig have lov til at fejre. Det betyder så også, at Sascha, hun skal hente ham til en fest, jeg tror det er 2:00 i nat. Og så bliver det hele sådan lidt snævert. Derfor har vi besluttet, at jeg sejler båden til Tuborg Havn alene, og så støder de to til en gang i nat, hvorefter i morgen formiddag, der sejler vi videre. Indtil videre, der sidder jeg hernede i båden, og jeg er sådan set, kan man sige, mentalt klar til at sejle. Men det er jo arbejdsdag, så jeg skal lige have overstået det sidste arbejde. Jeg mangler lige et enkelt online møde, og så snart det er slut, så hiver jeg sejlene, og så er det sted ud af havnen. Så bliver arbejdsdagen simpelthen færdig, og det er jo nogle gange en fordel her, når det er fredag, fordi at selvom man har et møde sådan lidt sent på dagen, så vil folk rigtig gerne hjem. Så man kan sige, det er måske et lille tip til folk, hvis I gerne vil have et møde hurtigt overstået, så læg det fredag sidst på eftermiddagen, så er jeg sikker på, at det ikke løber over tid. Nu skal jeg lige have pakket computer og headset og telefon sammen, og så vil jeg gå i gang med at rigge båden til, så jeg kan komme afsted. Så er jeg simpelthen blevet klar til at komme afsted. Og det bliver jo en frisk tur, som man siger. Vinden den er i nord, og fra Brøndby af, det betyder så, at det er kryds hele vejen til, stort set hele vejen op til Tuborg Havn, hvor jeg skal ligge i her i nat. Det der med at sejle solo, forholdsvis, hvis man tager det stille og roligt, så skal det nok gå. Det der er mest udfordrende, det er at komme ind og ud af havnen. Men det skal nok gå. Jeg har valgt, fordi der kommer sådan nogle ret histige pust indimellem, ikke? Og derfor har jeg valgt at sætte et enkelt reb i storen, selvom man nok godt kunne sejle med fuld sejl, men det er nok nemmere at rebe ud, end det er at rebe ned. Så det kan godt være, det er lidt for forsigtigt, men hellere det end at bøvle med det. Så vi prøver. Lad os komme afsted.
Så sejler vi! Der er mange fordele ved at sejle alene, har jeg lige fundet ud af. En af dem, det er jo, at jeg skal ikke dele småkager med nogen. Så er jeg ved at runde sydspidsen af Amager, og nu af, så går det jo imod vind resten af vejen. Jeg har lige cirka en sømil eller to, hvor jeg har lille bitte smule slæk på skøderne, men bagefter, så er det kryds, og med kryds, så betyder det også håndstyring. Det går jo nok. Jeg har småkager oppe stadigvæk, jeg har vand, jeg har en lille jakke, hvis det bliver koldere, og så skal jeg bare sejle. Kommer fremad. Skide godt. Det går egentlig forbavsende godt med at krydse herop ved Dragør, Kastrup, Drogten. Det er selvfølgelig hjulpet af den her selvslående fugt, jeg har. Og så har jeg også medstrøm, hvilket betyder, at jeg går de her 7,5 knop. Så det er ingen sag. Jeg kommer frem noget før, end jeg havde regnet med. Jeg havde faktisk også regnet med, at der vil være nogle større bølger heroppe. Der kan godt stå sådan lidt noget krabsø, men jeg tror, at retningen den er sådan lige tilpas, at de ikke rigtig når at bygge sig op. Så det er faktisk rigtig lækkert. Og sol og lækkert og weekend. Nu er jeg ved at være ved vejs ende. Jeg er lige ved at runde Nordhavn herude. Og det næste det er jo, at forhåbentlig kommer jeg i lidt mere lag. Vinden den er tiltaget lidt heroppe, men det var nu egentlig også forventet. Så det var godt, at jeg havde det enkelt reb i storen. Nu skal lige det sidste stykke ind, og så der er forhåbentlig lidt ro, så jeg kan få pillet sejlen af, og så sejler jeg forhåbentlig ind i lidt læ inde i Tuborg Havn. Det håber jeg da i hvert fald. Det bliver det nok en sjov tillægning, men det må vi se. Så bliver det næste projekt at få lagt båden til. Og det handler jo bare meget om at tage det stille og roligt, så helst op imod vinden. Nu prøver vi. Så ser vi, hvordan det går.
Hyha, så blev jeg endelig færdig med at række af. Det tog en halv time at få ryddet det hele op. Så nu skal jeg lige have betalt nogle havnepenge, og så bliver jeg altså også nødt til at have noget aftensmad. Jeg synes, jeg kan se, at jeg har fået noget sol i dag. Puha. Men ja, havnepenge. Der er altid et eller andet fedt ved at komme i bad. Man bliver ligesom sådan et nyt menneske. Altså jeg får lige det der solcreme vasket af, og så eventuelt det der salt, som uundgåeligt sprøjter rundt i luften, når man sejler op imod vinden. Tuborg Havn. Altså for og imod, tænker jeg lige, jeg vil prøve at gennemgå. Tuborg Havn, det ligger super centralt. For os, der er det rigtig nemt at komme til. Der er ikke så langt fra Hellerup Station. Så det er bund og rundt bare nemt at komme ind i byen. Altså vi har ikke oplevet nu, at der ikke har været plads til os herinde, og det er store pladser, der er. Så centralt, det er tæt at komme til. En anden fordel, det er en ret beskyttet havn. Altså man sejler simpelthen ind blandt de her huse, og så går du fuldstændig læg. Der var ret meget vind, som I så ude i, Svanemøllebugten. Men så snart jeg kom ind, så var der fuldstændig læg. Og det er ret væsentligt i forhold til, i hvert fald når man skal lægge til solo. Ulemper. Og nu kommer den sure gamle mand. Og jeg har altid svoret, at jeg ikke ville blive en af dem, der klagede over prisen. Men det koster lige knap 400 kroner for os at ligge her i døgnet. Og hvad får jeg for det? Jamen, jeg får bad. Og så selvfølgelig en plads. Så nu har jeg været oppe og givet en ordentlig gas med det der bad. Jeg synes, det er en ret dyr pris, hvis man tænker på de faciliteter, der er. Nu har jeg godt nok valgt at lægge mig på en plads, der ligger længst væk fra, badetoilet. Men det tog mig næsten 20 minutter at gå op til badet. Det er fandme langt. Så vil jeg sige, hvis man kommer herind, og du ikke har toilet ombord, så skal du i hvert fald vide det i god tid i forvejen. Så ulemperne, det må være pris, og så faciliteterne, som i bund og grund, jeg vil sige, nærmest ikke er eksisterende. Det er en havn, der er lagt op til, at der kommer rigtig, rigtig store både ind, som har alt ombord, og som aldrig kunne finde på at bruge de her offentlige badetoilet. Men det ved jeg ikke. Altså, jeg vil ikke klage, fordi hvis jeg var sur og tvær, så kunne jeg bare lade være med at sejle hen. Jeg mangler en ting nu. Jeg kan godt se, at jeg begynder at se noget træt ud. Jeg skal lige have vasket op, så det ikke står til i morgen. Og så vil jeg lægge mig til at sove. Og så går der jo lige nogle timer, før Sasha og Klaas kommer, så er de nok også godt trætte. Så er vi faktisk klar til at sejle, og vinden er drejet lidt. Den er gået lidt mere over i en direkte nord. Og det er meget taknemmelig for, at det ikke var i går, fordi man kan godt mærke, at lige nu der er der lidt flere sådan nogle kastevinde herinde, som ville have gjort... Altså jeg kunne nok godt finde et sted at lægge til, men det var jo klart nemmere i går. Så det er fedt, at det var godt i går. Ikke noget problem i dag. Nu er vi 2 ombord. Ja, faktisk er vi jo 3, men Klaas han ligger stadigvæk og lidt. Han er ikke rigtig kommet op endnu. Så lad os komme afsted. Næste morgen er vi klar til at sejle til Flakfortet, hvor der skal hygges med vores klubkammerater. Vi mødes om det, vi er fælles om, nemlig sejlads. Og der bliver udvekslet røverhistorier til langt ud på aftenen.
Hjemturen er nu godt på vej, og det foregår jo, ja det var jo, nu sejlede jeg jo kryds på vej nordpå, og nu har jeg heldigvis, medvind hjemad. Og det gør heller ikke noget, det er sådan lidt en grumset, kedelig dag. Der er, 6-11 meter i sekundet, og modstrøm, så det er sådan set fint at bare trille stille og roligt ned herude ved Drogten. Jeg er lidt, det blev sent i går, så jeg kan godt mærke, at jeg er sådan lidt dvask i det. Det gør ikke noget sådan lige bare sidde stille og roligt og lade autopiloten klare det hele. Kan jeg lige få lidt sodavand og lidt energi ind. Men en hyggelig dag i går, og det er dejligt at være på vandet. Men jeg kan godt mærke, at jeg har brugt. I næste uge er på tur med Klan skal vi en tur op i Øresund. Der har vi naturligvis været mange gange før, men der er stadigvæk havne, vi ikke har set. Så mon ikke der gemmer sig et lille eventyr der også. Vi ses.